Hej, jeg hedder Claus. Jeg kommer fra Lillehøj Consulting. Jeg vil gerne give lidt intro til best practice i outsourcing, primært af IT-ydelser. Det første, du selvfølgelig skal gøre i den forbindelse, er forberedelse. Forberedelse har to dele. En intern del, hvor du kigger på, hvad er det for nogle opgaver, vi har, der skal løses, og hvilke folk har vi, der kan gøre det. Den eksterne del er at kigge på de leverandører, der er i markedet, og hvad de leverandører kan levere til os. Hvad kan du så outsource? Ja, spørger du et outsourcing provider, vil han sige alt. Det er selvfølgelig ikke helt rigtigt. Har du ikke så meget erfaring? Prøv at finde en opgave med et veldefineret input, veldefineret output, altså en såkaldt black box model. Har du lidt mere erfaring, kan du godt vælge en opgave, der ikke er helt defineret færdig på nuværende tidspunkt, og så i samarbejde med en udbyder få den defineret færdig. Når du så har defineret opgaven, der skal outsources, skal du til at kigge på de interne ressourcer, du har. Det vil sige, har du en person eller personer, der kan tage projektledelsen. Det skal være personer med kulturforståelse, det skal være personer med erfaring, så de kan foregribe problemer i processen. Desuden skal I se på, hvilke økonomiske ressourcer der er. Tit og ofte tror man, at outsourcing er billigere og nemmere, end det reelt er. Når I så har jeres interne evaluering på plads, skal I til at kigge eksternt. Det vil sige, at I skal ud og finde de virksomheder, der kan løse jeres opgave. I skal gerne finde 10-15 virksomheder i første omgang. Disse virksomheder skal evaluere på finansiel stabilitet, branchekendskab og specifik teknisk kendskab til jeres opgave. Når I så har fundet jeres 10-15 virksomheder, skal I til at kontakte dem. Det første skridt er en RFI, Request for Information. Her skal virksomhederne sige, at de også er interesserede i at arbejde sammen med jer. Dem, der melder positivt tilbage på den, skriver I så en NDA, Non-Disclosure Agreement, hvilket vil sige, at de ikke går ud og fortæller jeres konkurrenter om, hvad det er, I har i bidding. Når NDA'en er underskrevet, skal I i gang med næste skridt, RFQ, Request for Quotation. Det er her, I får jeres pris på opgaven og får kontrakten færdiggjort. Når kontrakten er færdiggjort og underskrevet, sender I en ordrebekræftelse, så er I i gang. Jeg håber, det her har givet en lille indblik i best practice i forbindelse med outsourcing, så I er klar til at tage næste skridt.